God aften, her er Ishøj Lokal-TV. Sådan blev det sagt tilbage i 1976, da Lokal-TV-forsøgene startede i Danmark. Det var en tid, hvor engagement, primitivt udstyr og et stort tidsforbrug prægede arbejdet. Vi har en af ophavsmændene til TV Ishøj Lokal-TV, Peter Kaj, i studiet. Og i den næste cirka halve times tid skruer vi tiden tilbage til midten af 70'erne. Ishøj, det er nu egentlig sådan et lidt mærkeligt navn. Hvorfra tror du, det stammer? Ja, hvis man kan regne med savnene, rygte, hvad man vil kalde det. Jeg har, mens jeg var barn, fået at vide, at der på vores mark, gamle Ishøj, der var to kæmpehøj. Og kæmpen der hed Ise. Og derfor kom det til at hedde Ises høje. Nu ved de altså, hvordan navnet Ishøj er opstået, men ved de også, hvad Ishøj Lokal-TV er? Hvis de ikke ved det, får de nu lejlighed til at stifte bekendtskab med det i de næste 45 minutter, hvis de der ikke har lukket for inden. Vi har så tit pratet med, at TV Ishøj er en af Danmarks ældste lokale tv-stationer. Og vi fandt ude i arkivet en kasse med gamle papirer, og jeg har fået en gæst i studiet. Det er Peter Kaj, velkommen. Tak skal du have. Til dig. Og du har jo været ankermand på TV Ishøj igennem mange år, og var med til faktisk at starte det op. Kan du huske den helt svage, spæde start? Ja, vi var jo en flok underlige mennesker dengang, fordi vi skulle jo prøve at få borgerne med i Ishøj. Ja, hvordan startede det? Ja, der var to fra Vibeholmensvingen, og så var vi to andre, som havde lavet noget fjernsyn på kommunens. De havde købt et kamera engang, og så gik vi i gang med at lave noget. Og så for 25 år siden, jamen, der fandt vi så sammen, og så prøvede vi på at finde ud af, hvordan kunne vi lave noget lokalt tv. Loven blev vedtaget i 1973 om forsøg med lokalt tv. Og da der kun var fire, som havde lagt billet ind på det, jamen så var det klart, at vi kom med på den. Men det vi skulle have, det var for det første et kamera. Og vi skulle også have en båndmaskine. Og vi skulle også have nogle penge. Ja, dem havde I vel ikke nogen af? Ikke en krone. Så vi forsøgte jo på alle mulige lederkanter og se, hvor kunne vi hente nogle penge. Fordi fra Ishøj, eller Torslund Ishøj Kommune, som det hed dengang, der kunne vi jo ikke låne nogle penge. Eller få nogle penge. Det var, vi fik på et senere tidspunkt fik vi en bunkerlov stillet til rådighed, som vi var i. Men ellers så måtte vi altså ud og stampe nogle penge op. Så fandt vi ud af, at vi ville godt lave et andelsselskab med begrænset ansvar, og så kunne folk tegne fra 10 kroner og op efter. Ja, faktisk har jeg fundet ud på i vores arkiv også. Der ligger et af det må være et af jeres skilte. I må have haft en bod op et eller andet sted, hvor I har solgt eller lavet tegning af andelsbeviser? Ja, jeg kan ikke. Jeg tror, det har været, at vi har samlet borgerne i forbindelse med en udstilling i stedet, og så har vi fået lavet tegnet andelsbeviser, plus vi lavede mange orienteringsmøder, og vi tog rundt til alle de grundejerforeninger og især beboerforeninger, der var. Så vidt jeg husker, så var der 14 fælles antenneanlæg i Ishøj dengang. Men var det udelukkende for at skaffe pengene til at have lidt at producere på? Ja, i første omgang var det jo. Det var for at købe den båndmaskine. Og så fik vi et lån i sparekassen. Men det var altså, vi måtte jo have en startkapital. Ishøj Lokal TV er borgernes eget tv-program. Og også de vil få lejlighed til at forme programmerne fremover, hvis de tegner dem et andelsbevis. Så er de interesseret i at få Ishøj Lokal TV op at stå, så ring allerede nu på telefon 73 63 21 eller 99 42 48. Vi arbejdede sammen med Sony, og Sony det var jo ikke sådan, som vi kender det i dag. Det hed Eltra dengang. Og så via et firma, der hed Dan Video,
der kørte det så rundt. Og så lånte vi i første omgang noget udstyr. Vi skulle også lige lære, hvad er det at lave fjernsyn. Det var ikke sådan. Det var ikke bare lige. Hvad var det, der drev jer? Var det begejstringen for at prøve at opleve sig selv på en tv-skærm? Eller var det det store perspektiv, I havde foran jer? Jamen, det var det, at vi var en lokal enhed med 14 fællesantenneanlæg. Og allerede på det tidspunkt gik vi og snakkede om, jamen, hvorfor kunne vi ikke lægge dem sammen? Og vi forsøgte jo også inden da at have en 12 meter parabolantenne stående ude i 100 meter bæltet ud for Pilgårds Vinge op på en høj for at tage tysk tv. Og det sendte vi så til henholdsvis Pilgårds Vinge, Vibholms Vinge og Ørnkærs Vinge. Det koblede vi sammen, og de kunne så se tysk tv. Men det var altså noget spidsigt noget. Ikke? Og det var så grundlaget for, at vi kunne komme, altså også at borgerne kunne være med lidt med. Men det må have været meget besværligt. Jeg har fundet en sendeplan fra dengang. Jeg ved ikke, om du selv kan huske det, men noget tyder på, at det har i hvert fald ikke været, skal vi sige, samtidige udsendelser til hele kommunen på én gang. Nej, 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 nej. Altså nu den her, du kommer med her, det var faktisk starten, vi lavede i ATZ-markedets kælder, lavede vi i december måned i 1975. Der havde vi flere forskellige, blandt andet Vagn Simonsen var nede og optræde, og den gamle redaktør fra Roskilde Tidende, Jens A., ham der også har skrevet noget om Ishøj Kommune, de var nede og optræde nede i kælderen, og det lavede vi så et program om, som vi så sendte i februar måned. Og der gjorde vi det så i løbet af en uge, satte vi det ind i samtlige de fællesantenneanlæg, der var dengang. Det må være naturligt, en periode, hvor man er med til at indvie et lokalt tv, at man da får lyst til at hylde nogen. Og jeg synes, vi skal hylde en person, en kendt person. Det skal ikke være borgmester Per Madsen ved denne lejlighed, eller julemanden. Det skal være årets kvinde. Kvindeårets kvinde. Min kvinde, kort sagt. Ingeborg Manfred, som kommer her og ser så smuk og dejlig kvindelig ud, og som jeg nu vil have lov at hylde i ord og toner, mens Ingeborg spiller til og i det hele taget holder sig lidt i baggrunden. Er du klar, Ingeborg? I år er hun en rigtig kvinde. I år er hun ligesom helt speciel. I år er hun udenpå og inde. En kvinde, en pige, sig selv. Ja, det var det. Og vi begik den største bummer overhovedet, der kunne ske på det tidspunkt. Det var, at vi kom til at brække ind over Danmarks Radios børneudsendelse. Og det er det eneste, man ikke nogensinde. Altså, hvordan det er sket, det er der ingen af os, der kan tænke. Man må bare ikke sådan noget. Børneudsendelser, de er frede i klasse A. Men I må have fået, jeg har et stykke brevpapir her, hvor der står Ishøj Lokal TV. Ishøj Lokal TV har nu fredag og lørdag fået stillet kælderen her i ATZ-familiemarkedet til rådighed, og ikke nok med det. Vi har også fået hjælp af personalet til opstilling af studiet med videre, og det vil man så i øvrigt gerne sige tak for. Det var lidt usædvanligt, var det ikke? Jo, men dekoratøren nede i ATZ-markedet, han var helt vild for det, så han lavede 70 gange 100 tavler til os, hvor der stod Ishøj Lokal TV. Og, jamen altså, de gjorde alt. De kunne vel også se noget, et eller andet reklame i det. Selvom vi ikke havde noget som helst med, ikke andet vi nævnte selvfølgelig, vi var der, men ellers ikke noget. Mm. Det var spændende. Det har været pionertid, hva'? Fuldstændig. Hva? Hvor mange var I? Ja, vi var vel en 5-6-7 stykker, der lavede det hele. Døgnet rundt? Nej, altså skal vi sige, hvor. Altså omvendt vil jeg sige, det er sgu meget, der ikke er flere af os, der er blevet skilt. Ja. Fordi det var jo, der var meget entusiasme i det.
der var ingen løn i det, vel? Altså det var jo, når vi havde fri, og vi måtte tage fri, vi måtte tage ferie, og alt efter, hvad programmer der skulle laves. Men okay, jeg må nok sige, at Ishøj Kommune var meget fleksibel til at være med os, medspillere. Ja, det var vel på det tidspunkt ret usædvanligt, fordi kommunerne havde jo ikke rigtig rundt om i landet fået øje på mediet på den måde, at det kunne være en informationskanal for sig. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Og det var jo sådan set også det. Det er lidt morsomt i det, fordi vi turde jo heller ikke gå hen og lave decideret information. Fordi vi skulle altså køre en hel uge, en hel måned med det samme program, fordi vi havde altså de 14 steder, vi skulle ind og sætte ud. Og derfor så kunne man også sige, at det programvalg, vi havde, det var meget bredt. Ja, til vi selvfølgelig startede vi jo med en informativ udsendelse, da S-toget kom til Ishøj. Når S-toget kommer til Ishøj, ikke? Det var jo en informativ udsendelse, hvor vi gik ind på både med togtid og med bustid, og hvad der skete, omlægning, og det var jo, ja, det var information. Det er en nytænkning. Men Peter, I må alligevel have fået øje på informationen, fordi jeg sidder her med tre stykker papir. Det handler om nogen, der skal sende ansøgning ind til Ishøj Kommune om indgåelse af ægteskab osv. Det er sådan et stykke lovformeligt papir, hvor man skal skrive under på. Jeg sidder med det her i hvert fald i to sprogudgaver, hvor det ene ser meget arabisk ud. Og det har ligget i en af jeres programmapper fra dengang. Så jeg gætter på, at I på et tidspunkt har fået øje på, at lidt kommunal information kunne der også være plads til på den kanal. Det er korrekt. Vi havde det inde i tankerne, men det blev ikke til noget. Dengang? Nej, det gjorde det ikke. Det var først meget senere, og så er vi over en helt anden boldgade. Jamen, hvad skete der? I fik lavet jeres ambasselskab, og det blev stiftet, kan jeg se. Jeg har et stykke fint papir her, den 29. oktober 1975, og så står der en hel masse her, hvem man kan betale nogle penge ind, og I skulle bruge minimum 10.000 kroner, ja, for at tingene kunne lade sig gøre. Og da de 10.000 var på plads, så gik vi jo i gang med at lave det. Og så må jeg nok sige, at vi havde jo så lånt noget udstyr undervejs, for os som sagt, og så at prøve. Og der lavede vi så henholdsvis starten af Herlev Sygehus, åbningen af det, og så lavede vi et partybal over i et gammelt forsamlingshus. For også at vi kunne lære mediet at kende. Og så gik vi med krum hals sammen med DSB, må vi nok sige, i gang med at lave, når S-toget kommer til Ishøj. Det var den første udsendelse. Hvad var det for en programtype, I agtede og egentlig gerne ville eksperimentere med? Var det underholdningen, eller var det nyheden, eller prøvede I lidt frem for at finde ud af, hvad er det her for noget i virkeligheden? Vi famlede meget i blinden, så vi tog det, der var lige for, af nyheden. Fordi S-toget er nyheden, og når S-toget kom, hvordan gik dagen, det var også lige, vi lavede noget om skat, og så til jul, så kom vi til at æble lidt efter Danmarks Radio med at lave julestue. Så havde vi sat vi fokus på lokalpressen. For dengang, der kom der 8 forskellige blade om ugen, dumpen ind af folks brevsprækker. Og der er lavet mange udsendelser. Der er mange yngre mennesker i dag, som når de hører på det, vi sidder og taler om, og det, du sidder og siger, så vil de undre sig meget og tænke, hvad var det sort middelalder dengang? Men der må vi jo tænke på, at der var, hvad kunne man tage her, Danmarks Radio og så Sverige, og så måske lidt Tyskland, indimellem, når den store parabol var oppe, ja, og så var det det. Ja. Du kunne få her Danmark 1, og du havde Danmark og Sverige 1 og 2. Det var, hvad du kunne se. Så altså, vi havde gode kår som sådan, men vi havde ikke noget at lære af, fordi se de tre, jamen de var jo meget ens, både Danmarks Radio og Sveriges TV, jamen de var meget ens i deres programudbud. Du fik ikke nogen indsprøjninger, sådan som i dag. Det er meget sværere at lave lokal TV i dag, fordi du skal ud og kæmpe med 36 kanaler i Ishøj. Ikke? Hvordan er interessen hos politikerne for et lokal TV, og hvilke muligheder ser I? Ja, man må sige, at det politisk i Ishøj Kommune jo ikke har manifesteret sig klart endnu, men vi har faktisk lige fra man begyndte prøvet på at gøre det klart, at det skulle ikke være et politisk tv, vi skulle have på lokal plan. Vi har hele tiden sagt, det er et glimrende arbejde, der bliver udført, og vi håber, at det kan holdes så apolitisk som muligt. Vi må endelig ikke glemme dagbladene og
den øvrige presse, der dækker området på, både med distriktsblade og lignende. Og vi betragter faktisk lokal-tv som et supplement og som et stykke værktøj for at komme længere ud og få kommunikerede oplysninger bedre ud til de mennesker, der flytter ud i Københavns Vestegn, hvor vi i Ishøj i dag har nået at blive ca. 16.500 indbyggere. Det vil sige, at du opfatter det som borgernes, ikke som borgernes, men som politikernes våben? Nej, jeg opfatter det ikke som politikernes apparat. Jeg opfatter det i allerhøjeste grad som på samme linje som den øvrige presse. Peter, hvordan blev I, modtaget dengang af borgerne? Jamen altså, vi blev modtaget sådan, ret godt, men vi vidste jo ikke rigtigt, hvor mange der så os. Godt nok, så var vi inde og sende fra kl. 18 til kl. 19, fordi der sendte Danmarks Radio ikke. Og så havde vi fået lov til at bruge Kanal 4. Det var altså sådan, at de gik fra klokken 17.59 gik vi på kl. 18, og det vil sige, at der er nok mange mennesker, at vi har fået til at sidde foran fjernsynet, mens vi har set. Men også det, at vi skulle ud i 14 forskellige antenneanlæg. Det er også noget råd, ikke? Der stod her stod i sådan nærmest et formålsskema her, der står der, at Ishøj Lokal TV dengang står der, er borgernes eget tv-program. Hvad lå der i den formulering? Der lå, at vi skulle meget gerne have alle borgerne til at være med, men det skete jo ikke. Være med til at producere også? Ja. Eller til at købe andelsbeviser? Nej, også være med til at producere. Ja. Men nej, der var mange, der kun lige snusede til det, og så gik de hurtigt igennem. De kunne godt se, at det var fritiden, det var lørdag og søndag, der skulle altså, det var ikke bare lige. Men der kom altså, vi blev der en 8 stykker, 6-8 stykker, der holdt ved, der blev ved. De bånd, og der er jo nogle klip her i den her udsendelse også, hvor vi er inde og kigge i det gamle arkiv, og det var jo, de allerførste optagelser var vel, det her er det, vi kalder et Sony U-matic bånd. Ja. Og det var vel det, der har kørt i længst tid, men det var vel ikke det, I startede med, var det? Jo. Var det det? Altså godt, jo. Ja, nu kan jeg lige hive den op hernede fra gulvet. Der er sådan en gammel tingest her. Det var det. Det bånd, som blev brugt til at lave den første udsendelse i 1974. Vi skal næsten lukke den op og se indvendigt, for den kan jeg også godt huske. Det var jo... Det var jo Philips' første kassette, yeah, som udmærkede sig teknisk set, var den faktisk fremragende. Den har et problem, det er, at spolerne ligger ovenpå hinanden, og det var præcis. Ikke så smart. Ja. Altså. Det var heller ikke sådan til at redigere i. Nej. Det var... Og jeg ved ikke engang, om der findes en båndmaskine i dag i Ishøj til det der. Men det var der dengang, for Ishøj skole havde et sort-hvid kamera, de havde en båndmaskine, og det prøvede vi så at lave noget fjernsyn på. Det var sådan set starten af det. Ja. Det var meget sjovt. Men det blev så U-matic, og det kan da være interessant for seerne at se i dag, hvad der egentlig er sket rent båndudviklingsmæssigt. Det her er et bånd, som er på... Jamen, det var sådan en Teams-bånd. Ja. Her har vi et Teams-bånd i de nye digitale formater, og hvor kvaliteten formentlig også er bedre, end den var dengang. Så der er i mig væk sket noget. Men hvad gjorde I dengang? Fordi redigering, som en ting var jo, at man satte et kamera til en videobåndmaskine, og så optog man et eller andet. Men mange gange så skal tingene jo passes til og klippes til og redigeres til. Havde I overhovedet redigeringsudstyr? Nej, det havde vi ikke. Der kommer det spændende. Nu for eksempel de to første udsendelser, vi laver, der er noget omkring S-toget, arbejder vi sammen med DSB-skolen. De havde et farvestudie, og de var også med til at låne os kameraer. Plus Dan Video og Sony lånte os kameraer til lige de to udsendelser. Men ellers så måtte vi betragte alle udsendelser som direkte. Så når vi optog dem, jamen, der var kun én vej, det var den. Og hvis der altså skete smuttet noget, jamen, så smuttede der altså noget. Vi havde ingen klipmulighed. Enkelte gange gjorde vi det dog, fordi så havde vi Københavns Amt, og havde jo på Herlev Amts sygehus en AV-central, og der havde de en mand ude, der var enormt dygtig til at hjælpe os. Så der fik vi lov til også at lave det. Men direkte, ingen vej hjem. Vi skal se et klip også. Jeg kan huske et af de første bånd, jeg tog ned fra hylden, kom jeg uforvillig til at morre mig meget, fordi jeg tror nok, det var en erhvervsudstilling eller sådan noget, hvor vi ser dig. Det var
nok typisk en meget direkte udsendelse. Du står og venter på en helikopter, og du skulle egentlig næsten selv lige fortælle baggrunden for, hvad der egentlig sker. For du venter, og du venter, og du venter. Jamen, det var altså forfærdeligt, fordi jeg følte mig som Preben Ulebjerg på Rådhuspladsen ved Københavns 800-års jubilæum. Det var før vi hed TV Ishøj som sådan. Og der var vi nogle stykker, der havde fundet sammen, og havde linket, eller jeg kørte på link op til Vestegnens lokal-TV, for de sendte ude i æteren. Og så kørte vi på deres kanal nede fra Ishøj Erhvervsmesse. Og det gjorde vi i 3 dage i rap, og vi sendte uafbrudt. Men der var lige så den sekvens der, som du nævner. Og der ville vi lægge, der satte vi fokus på på søredning, altså på Søsportens Sikkerhedsråd. Og vi havde jo alle de her, vi havde jo neurokirurger til at forklare, hvad der skete med hjernen, og vi viste nogle film, og det var helt tema, der kørte, og så skulle folk holdt jo udenfor med alle deres køretøjer, og så skulle helikopteren fra Eskadrille 722 så komme og lande ude foran Ishøj Idrætscenter. Og aftalen, vi havde med dem, det var sharp tid alt det her, klokken det, og 5 minutter før, at jeg skulle modtage dem derude, så skulle de ligge deroppe og lige kredse, så at vi havde kontakt med hinanden. Og så skulle de flyve væk igen, og så komme, og så lande, og så kørte der. Der kom sgu ikke nogen. Så vi måtte jo, vi havde heller ikke, der var ikke noget, der hed telefoner, eller bærbare telefoner dengang, eller mobiltelefoner. Så vi måtte jo op på ind i idrætscentret på kontoret, og så låne deres telefoner, og så ringe til SOC over i Aarhus og høre, hvad pokker så var. Hvor blev de af og alt det der? Det havde de glemt. Og helikopteren, vi skulle bruge på det tidspunkt, der var jo altså, nu, minutterne går jo, den lå op over Holbæk. Og det snede jo. Og jeg kan altså, den dag i dag, der kan jeg altså godt, jeg har frosset, og det der, fordi da den kom ned, så virker rotoren derop som et piskeris. Og det står altså kort og godt om ørerne på mig. Og jeg har ikke selv set båndet, men jeg kan huske på et tidspunkt, kunne jeg ikke se helikopteren. Og jeg kunne heller ikke se hallen. Så jeg stod sådan i et ingenmandsland og vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Velkommen tilbage til Ishøj Lokal TV's direkte udsendelse med emnet Kun en tåbe frygter ikke. Vi har netop slået alarm for et skibsforlis. Vi kunne lige så godt tage borgen ind, og så vil vi... Ej, vi venter herude, der er dejligt koldt. Alle står og fryser, der er også mange mennesker, der er kommet herned for at se på, hvad der er, der sker. Med sådan nogle ting her, der kommer altid politiet med i første omgang, for det er dem, der i princippet leder en udrykning, uanset om det er på land eller til vands. Ja, vi er i forbindelse med flyvestation Værløse, og de prøver at få forbindelse til helikopteren. Den ligger et eller andet sted over Sjælland og skulle være på vej hertil. Så vi lader vores kamera vise smukke billeder fra Ishøj Idrætscenter og fra vores kondiskov og hvad der ellers foregår her på stedet. Ja, vi får at vide ude fra Værløse, at selve flyvetårnet i Værløse prøver at finde helikopteren. I øjeblikket der er man uden radioforbindelse. Thank you.
Der er... Ja. Vi kigger nærmere ud på, hvad det er, der sker. Vi fanger den med kameraet lige om et øjeblik. Så har vi den med kameraet. Og så skulle vi meget gerne have den ind og lande. Sådan så, at vi kunne komme ned og snakke med en af folkene. Men hvor tæt går vi på? Det er et spørgsmål. Og det er koldt. Vi kan ikke se ret meget. Det er et rigtig fiskeris, der kommer ned. Og det bliver nærmest en snestorm, vi står i herude. Men ellers har der jo været mange ting, som slet ikke er sendt. Vi har jo produceret fra Greve Kommune, fra Klostrup Kommune har vi været i Kotka og lavet en kæmpe sømandsfestival, hvor vi stod op på, jeg ved ikke om du ved, hvor bred sådan, eller hvor høj, ja, bred sådan en papirrulle er til rotationstryk. Sådan fire oppe stod vi med kameraet, og ind over, jamen, altså, det er de mest åndssvage ting, man har været ude for, op i luften. Jamen, har I levet livet farligt? Ja, det har vi faktisk. Det må jeg nok sige. Og en anden stor opgave, som jeg havde fornøjelsen at trække trådene på, det var, da vi skulle lave for Greve Kommune og Greve Beredskab, med at en tankvogn væltede og en bus. En bus og en tankvogn kørte galt nede ved Hundige Station, hvor at udrykningskøretøjer og det hele, det kørte bare, og det skulle være lavet i løbet af en time. Og alt spillet. Og det var perfekt, det der blev. Altså fra alle sider, fordi der var statister, og og det var meget sjovt, fordi politimanden, som var fra Roskilde Politi, som var koordinator på det, han sagde, vi bliver nødt til at tage det i små stumper. Og så sagde jeg til ham, jeg kan gå med til, at der hvor vi vælter tankvognen, og de to ting, at det tager vi i stumper, og selve alarmeringen, at det tager vi og sætter ind bagefter. Men når I trykker på knappen, at nu går det hele i gang, så kører vi bare, og så er det et spørgsmål om, at der bliver klippet hele tiden, og at de to NG-hold, for vi bliver nødt til at have nogen med nogle kameraer, hvor vi ikke kunne have ledninger med rundt, at de bare kører løs, og de ved, altså det hele er til rette, hvor de skal, hvad de områder, de skal operere på. Og så ellers et tårn, hvor vi har et kamera på, og så et andet lidt længere nede, så vi kan styre det hele. Fordi der kom jo lige godt noget med 25 udrykningskøretøjer. Og der skulle lægges slanger ud, og det var meget giftigt, den tankvogn der. Det var noget specielt affald, som blev transporteret hver uge igennem Greve. Så det var sgu relevant nu. Det var spændende. De produktionshold, du opererede med det, der hed, i starten, det hed TV Ishold. Hvordan så de ud? Jamen det var... Sådan så, at vi fik jo penge for det alle sammen. De var ansat af Ishøj Kommune alle sammen. Og det var sådan så, at der var nogen, der interesserede sig for det. Der var nogen på Rådhuset, som havde flere for at lave fjernsyn. Og havde flere for at sidde bag kamera, nogen havde flere for lyd, nogen havde flere for at sætte noget lys, og nogen havde flere for speaker, og nogen... Det hele var kørt bare sammen. Og hvert år, når vi fik nye elever, så tog vi ned på Sølyst i en weekend, og så fik de undervisning i, hvordan man betjente et kamera, og så lavede vi til ENG, og så lavede vi deres opgave var så at tage ud i byen, lave nogle optagelser, komme hjem og redigere, og så lave en TV-avis om aftenen, dag to. Og sådan så, at om det var noget for dem. Det var lige så meget for os at stresse dem, fordi det at lave fjernsyn, det er stress. Især at lave direkte fjernsyn, det er stress. Hvor meget direkte TV lavede I grunden dengang? Vi lavede jo ikke noget direkte, for det kunne vi ikke. Men vi, så vidt muligt, fordi vi ikke havde tid til at sidde og redigere, lavede vi alt, som om det var direkte fjernsyn. Alt. Og det er spændende at lave direkte fjernsyn. Og der kommer selvfølgelig altid nogle kiksere, men det gør udsendelsen levende. Hvorimod sidder du og klipper, så bliver det en død udsendelse. Der er ikke nogen, der kan lave levende udsendelser.
der er klippet. Nu har vi jo kun talt om tv med levende billeder og rigtig lyd. Men en af de faste, skal vi sige, informatorer, der har været på kanalen TV Ishøj, har jo været tekst-tv, ja. Som jo, når der ikke har været udsendelse, har stået og kørt, både som, skal vi sige, tekst-tv, der ligger, skal vi sige, bag ved skærmen, hvor man selv kunne vælge sider, men også stået som rullesider, ligesom vi kender det også fra de store stationer. Ja, det startede. Dag, ja. Ja, og vi startede lige præcis 14 dage før TV2 kom med deres tekst-tv. Så tekst-tv med selvvalg, var vi nummer to i Danmark. Det var sjovt at tænke på. Det startede selvfølgelig inden, at vi gik på live, som sådan med fast live. Men vi sendte jo altså fra 1900 op gennem 80'erne, der sendte vi jo her til udsendelser. Blandt andet fulgte jeg Ishøj Harmoniorkester, der eksisterede dengang, fulgte jeg meget rundt i Europa. Og der sendte jeg udsendelser hjem fra Paris, som så blev sendt om aftenen. Blev sendt hjem, ikke? Altså, det var jo meget sjovt. Kan du huske, er der nogle aktiviteter, eller nogle foreningsaktiviteter, eller nogle musikalske grupper, eller noget, som I på en måde, via jeres aktiviteter, og via det at optage noget, har sat i gang? Eller har I alene været gæster? Vi har været gæster. Vi har ikke sat noget i gang. Nej. Vi skulle passe vores arbejde. Altså, hvis vi siger i TV-søjtiden, altså fra 88, da vi skulle passe vores arbejde. Og det, vi lavede, det var altså om aften og om lørdag søndag. Altså, fra der fra 88 til 91, der lavede jeg i den OB-vogn hele tiden. Ikke? For det var det eneste, vi havde. Peter Kaj, tiden er gået. Vi har fået et godt indblik i TV Ishøjs historie og Ishøj Lokal-TV, ikke mindst. Tak fordi du ville komme. Det var hyggeligt. Lad os samles om Ishøj Lokal-TV.